Bagerstranden. Både helt ude i den ene ende. Så man får faktisk turen gennem hele den by, som slet ikke er noget med en by at gøre, men som bare er bygget op omkring stranden. Alt hvad man ser her er udelukkende noget, der er bygget på grund af, at der er turister. Der er ikke et thai-hus eller en rigtig thai-restaurant eller nogle lokale beboere. Alle, der bor og arbejder her, er her kun på grund af turisme. På den anden side af øen, det her, det er vestsiden. På den anden side af øen, østsiden, der bor de oprindelige beboere i små landsbyer, små fiskesamfund. Men vestsiden her, der har aldrig rigtig boet nogen, så det er sådan et falangland. Klokken er nu 12. Middag. Der er rimelig stille. Den vej vi kører på, det er den eneste vej der går ned langs vestsiden. Så alle der skal fra færgen og herned eller tilbage eller længere ned, det skal den her kæmpe store brede vej. Der er et utrolig meget bygget op. Det er forretninger, det her. Det er en bar, som simpelthen er måske aldrig er åbnet eller er lukket ned igen. Fordi der bare ikke er turister nok til alt det. Der er mange, der vil skynde sig at lave noget forretning hernede, kan jeg forstå på de lokale. Skyndt sig at bygge noget op, men de var ikke de eneste, der havde den idé. Så nu er vi faktisk ude af den lille landsby, så kommer der sådan en hel masse små steder hen ad vejen. En gadesælger. Nogle på elefanter. Elefanter er selvfølgelig ikke noget, man har hernede i virkeligheden. De lever helt oppe i nord-nordvest Thailand og så helt ude i det østlige Thailand. Men ikke hernede. Det er selvfølgelig nogen, der er kommet hernede for, at turisterne kan prøve det. Og for at de kan tjene nogle penge. Måske mest det sidste. Der er rigtig, rigtig mange børnefamilier her, eller unge mennesker. Midt i 20'erne, så er man jo fri for at rejse hele Thailand rundt, hvis man lige skal se en elefant. Der er de ved at bygge noget nyt. Der er bygget noget nyt her. Sådan er det. Det er ude midt i ingenmandsland. Men der er der nogle mennesker. Og så er der et par. Stranden er dernede med vandet. Men jeg må sige, det er noget mere fredeligt og roligt end i Bangkok. Der er ikke så meget trafik, ikke så meget bilås. Alting foregår i sådan lidt slow motion hernede. Det kan nu også være meget godt en gang imellem. Der er så et resort derinde. Men det er så nogle af dem, som jeg ikke rigtig vil bo på, fordi det har jeg bare ikke penge til at betale. For turister, der køber en pakketur, der får de sikkert nogle udmærkede priser. Sammenlignet med danske priser, men for mig der finder jeg noget lidt andet. Så butikker og butikker og butikker. Der er ikke en af de butikker, I ser her, som findes i en thai-by. Hverken hvordan de ser ud eller hvad de sælger. Det er udelukkende koncepter til, hvad turister vil se. Og hvordan de vil handle. Hvad de vil købe.
busser igen. Uden at vide, hvorfor motorcyklisten ikke kører på den der lille motorcykel sti, der er derinde. Så hun så er det smart så ud.